Ja, der er mange børn, de ser søde ud. Jamen det er de da sikkert også. Er I søde? De siger ikke så meget. Er I søde? Okay, de er søde. De fleste af dem. Der er også nogen, der ikke ser noget. De er nok ikke søde. Ej. Det synes jeg faktisk. Jeg tror ikke, det var ikke ligesom jeres præst. Det var nogle lidt sure præster der. Og de her præster, de gik altså hen til Jesus. Og så sagde de, det er forkert. Du må i hvert fald ikke have lov til at helbrede nogen på en sabbat, fordi det er nemlig forkert. For det er nemlig et arbejde. Ja, det er også et arbejde at helbrede. Ja, det er det. Gør den raske? Ja, det er det. Åbenbart. Nå, hvad sagde Jesus så? Jamen Jesus, han sagde, at det var i hvert fald helt ok at gøre sådan noget på en sabbat. Faktisk så fortalte Jesus, at han var Guds søn. Og Gud, han holder altså ikke fri, hverken om lørdagen eller om søndagen. Faktisk så hjælper Gud mennesker alle dage i hele ugen. Sejt. Ja, det er faktisk ret sejt. Og alle både store og små, vi kan rigtig huske på. Og prøve også stå, at Gud kan bruge alle både store og små. Vi må altid huske på og prøve at forstå, at Gud kan bruge alle både store og små. Ja. Det er godt.